Hej Lukas. Hej. Hej. Kan du stave til mor? M-O-R. Ja. Og kan du stave til far? F-M-O-O. Nej. F-A-R. Ja. Og kan du stave til dit eget navn? M-L-M-U-U-C-A-S. Ja. Og kan du stave til Mie? Okay. Ja. M-U. Nej. M-I. Og hvad kommer efter I? Skal jeg hjælpe dig? Ja. E. E. Ja. Så det er Ja. M-I-E. Ja. Ja. 9. Vil du prøve at stave det igen? Nej. Nej. Nå, kan du sige hej til Mie? Hej, Mie. Og kan du vinke farvel? Farvel, Mie. Hej hej. Hej, hej.